Yeah, I mean, besides, you don't... So we are, living first channels. Well, det skal blive sådan en her lille ting. Med kernen og det hele, og så skal jeg se, hvor hurtigt jeg kan det. Hvor lang tid det tog, skriver jeg ned i beskrivelsen, så ja. Ja, 3, 2, 1. Yay! Okay, det var en ret hurtig video, så ja. Jeg skriver timen. Eller jeg skriver, hvor lang tid det tog. Og den meget grimme person, der sagde sådan mange dumme ting i baggrunden, det var ham der. Så ja. Men vi ses, og jeg tror, jeg laver en challenge igen lige om lidt.